Her har vi den ene af Folkecenterets køkkenhaver. Og i midten, der startede jeg med at lave en urtespiral. En stenhøj formet sådan en spiral, hvor man har nogle små mikroklimaer til de forskellige urter. De har vokset ret godt, så nu kan man faktisk ikke rigtig se stenhøjen længere. Men med de krydderurter, vi har derinde, de klarer sig godt. Der er mynte, en stor salvie. Der er det her bronzefennikel, merian. Der er isop og timian. Der er estragon. Det klarer sig godt herinde, og der er stenene til at holde på varmen. I 2021 havde vi nogle trainees, der beskæftigede sig med det med at dyrke afgrøder under solceller. Og i år, der ville jeg teste, om vi altså på meget lille skala kunne se, om for eksempel salat, hvis man så det midt på sommeren, hvor man normalt vil have sådan noget som iceberg, det vil gå i stok meget hurtigt. At på det her lille område, der går det hele i stok, om man dyrker det under solcellerne eller ej. Det er muligt, at vi kan finde en måde at gøre brug af den skygge, der kommer. Men det er ikke icebergsalat i hvert fald. I den her sektion af haven, der har vi haft spinat, salat, rucola, hestebønner, kartofler i tang. Tang er jo bare en god ressource, når man bor så tæt på kysten, som vi gør her. Gør en masse godt for jordens struktur. Så er der flere planter, der er meget glade for at gro i tang. Blandt andet kartofler. Og så er der kål, som er en af de her gamle altså strandplanter oprindeligt, som også trives godt i tang. Der, hvor der ligger et tyk lag tang, der er ukrudtet egentlig sådan nogenlunde bekæmpet. Men i rækkerne imellem, der vælter det op, så snart man ikke arbejder med det. Her langs køkkenhaven, der har vi sådan et bælte med blomster. Noget af det man kalder faunablanding, som bare er blomster og andre små planter, som er gode til insekter og bier specielt. Det er flot at kigge på, men det er også godt at have vores bestøvere ved siden af køkkenhaven, hvor de jo er nødvendige for mange af vores afgrøder. Lad os gå en tur over til vores næste køkkenhave herovre. Så er den store køkkenhave, hvor vi dyrker kartofler, ærter, linser, masser af løg, hestebønner, som vi ser herover. Så her er der en række rødbeder, pastinakker herover. Rødbederne, de klarede sig glimrende i år. Her har vi årets løghøst, og der er rød løg og almindelige løg. Og så er der de her skalotteløg, som er sådan en gammel sort fra Læsø. En af dem, man gerne vil bevare. Her har vi kålbedet, hvor vi har grønkål og spidskål. Og det her det er filterkraut. Vi har rødkål, hvidkål. Og de er jo dækket over med en insektnet for at slippe for nogle af de her kålsommerfuglelarver, som kan spise et kålbed meget hurtigt. Men det er meget effektivt, det her. Der er faktisk ikke rigtig nogen problemer. Jeg kan se, der er få larver hernede, men det er ikke noget, der sådan har gjort skade på dem. Lad os gå en tur over til urtebedene. Her har vi vores urtebed.
Her har vi koriander og persille, almindelig krølpersille og bredblad persille, og så har vi dild. Med koriander her, så er det sådan, at når de begynder at sætte frø, så går der ikke så længe, før der ikke er så meget blademateriale på dem længere, men det er smart at så koriander løbende, så man bliver ved med at have frisk koriander og høste af. Og det sidste sted, jeg gerne vil vise jer, det er vores biodome. Biodomen, det er jo et stort drivhus. Det er mere end det, men vi kan blandt andet bruge det til at dyrke nogle af de ting, vi ikke kan ude på friland. Agurker og tomater osv. Og de gror glimrende herinde. Så den har fået lov til at gro op i aprikostræet. Her har vi limabønner, som er lige ved at sætte bønner nu. Her har vi en chili, en habanero, peberfrugter. Og på den anden side herover har vi nogle auberginer. Karrene herinde i biodomen, de er fuld af vand, som er med til at holde på varmen om natten. Og når det bliver koldt og frostvejr udenfor, så er den varme, der lagres i det vand her, den er med til at holde biodomen frostfri. Vandbrænden her, Azolla, den lagrer næringsstof fra luften, som gør, at vi kan bruge den som gødning, og vi kan høste den løbende, og så kommer vi den direkte i jorden, hvor den komposterer og bliver til god næring for planterne herinde.